Den første, du kan møde i aften, er meget populær blandt sine venner. Tobias er nemlig en ivrig samler af computerspil og har nærmest en helt forlystelsespark hjemme i sin lejlighed. Jeg var på besøg hjemme hos Tobias for at genopleve nogle af de gode gamle spil fra min barndom, og så opleve nogle af dem, jeg ikke anede eksisterede. Hvor mange spil tror du har herinde? Jeg vil tro omkring 1000. Hvor lang tid har det så taget dig at samle alt det? Jeg har sådan startet i 95, og så er det så blevet vildere, ikke, med tiden. Det her, det er en af de tidligste koncepter. Og det startede faktisk sit liv som en arcade-maskine, altså en, man putter penge i. Det er da helt klart en golden oldie, altså ligesom Tetris er jo også sådan meget simpelt. Det er jo i hele taget tit meget simple idéer, som i virkeligheden viser sig at være dem, der er sjovest. Meget sjovt at se, hvordan tiden, altså hvordan det grafiske udvikler sig fra der i sidste 70'erne til 90'erne. Og også koncepterne i spillene ændrer sig også. Nogle gange i nogle perioder så er det mere politisk korrekt end andre. For eksempel til Atari er der sådan et meget kontroversielt spil, der hedder Custer's Revenge, hvor man er en cowboy, der skal voldtage sådan en indianerpige, der er bundet til en pæl. Og det tror jeg altså ikke rigtig, det vil være så godt i dag. Det er Atari, det firma, som lavede det der Pong. De lancerede den her i 1979, hvor man kan putte spil i, og det kunne man jo ikke i den anden. Det var sådan noget som Space Invaders, som alle sikkert kender, som vi kan prøve at putte i. Så er der jo Pac-Man. Oprindeligt i Japan, der hed det Puckman. Og så da det skulle komme til USA, så besluttede man at ændre navn til Pac-Man, fordi man var bange for, at folk skulle ridse i de der maskiner, så der stod Fuckman i stedet. Ej, de er der alle sammen. Ja, nogle af dem. Donkey Kong. Ja. Det må næsten være den, som alle kender, ikke? Og den som kender de her spil, kender Donkey Kong. Så er der Skræk. Ja, det synes jeg også, der var rigtig mange, der havde. Yes. Det havde Marianne, det her. Det havde Vibeke, det her i min klasse. Det er sådan noget, hvor man kører stregkoder igennem. Og så laver man nogle mænd ud fra det, som så skal kæmpe med hinanden. Og så er meningen, at man skal løbe rundt, og så skal man klippe sin cornflakespakke i stykker og køre den igennem. Og se, hvor god figur man får ud af det. Beatmania, det er sådan et DJ-simulationsspil, hvor man skal spille musik. Og igen sådan et japansk koncept. Hvis du skal sige noget om den tid, vi er i nu, spillemæssigt, hvad kendetegner så det? Ja, så er det jo både godt og dårligt, fordi i Japan har de masser af nye koncepter, som de der rytmespil, som er meget populære, hvor man virkelig har nye idéer omkring det at spille computerspil eller videospil. Men på den samme tidspunkt, så sker der jo ikke meget herover. Fordi der er det blevet sådan meget låst fast i bilspil og fodboldspil og kampspil og sådan de der 4-5 genrer. Hvad synes du er det bedste spil at spille? Jeg synes, det sjoveste er Dance Dance Revolution. Men det er ikke særlig underbovenligt. Hej. Du må meget undskylde lige larve. Hvis Tobias har inspireret dig til at få fat i de gamle computerspil, så kan du gøre ligesom ham og tjekke de lokale loppemarkeder ud. Men du kan også gøre noget andet og meget billigere.